han har bragt ind. Og gennemsnittet for en, der har en forretning, det er nu op på 85, og det stiger stærkt. Og det her, det er aldrig set før. Og det bliver nok heller aldrig set igen. Det Dupli har gjort, det er jo, de har samlet alt i et koncept. De giver kunden alle de ting, som de er vant til at få et forvejen. Det bliver bare serviceret på en helt anden personlig måde. Vi kan bygge en forretning på det. Vi har ikke kontakt til kunderne, når først kunden han er kommet ind. Så har man ikke kontakt til dem her, som man har i alt andet salg. Det sørger Dupli for. Og de kunder, når de bliver påvirket, så får de endda penge for det, for de bliver påvirket det, de er interesseret i. Det er jo fuldstændig, det er genialt. Lige for at forstå, hvordan det foregår. Det foregår på den måde, at du har henvist din kunde til portalen. Du har for eksempel 300 euro stående på din konto, og du har 2.000 credits. Så har du fortalt din nabo eller en eller anden ny kunde om det her. Han går ind og køber for 5 euro credits, fordi han vil gerne have en travel voucher på $500 for eksempel. Så får du faktisk de 5 euro, og så bliver de 10 credits trukket herover på din credits-konto. Og det her er ikke noget, du snakker. Det er ikke noget, du viser kunden. Du har ikke noget at gøre med ham. Det er noget, som du bliver ordnet, fordi de ved, at han hører til dig. Og du tjener imellem 5 og 25% af det beløb, eller det er det, du har i avance. Og det er fordi, at du har, eller afhængig af, hvordan du har købt dine credits. Så nu har vi fat i kunden. Nu tager vi fat i, at du kan jo også bygge og hjælpe andre med at bygge den her forretning. Som vi er inde på, du bygger nogle andre, der starter op på fuldstændig samme vis og får kunder. Og du får imellem 5 og 27%. Og så kan jeg ikke lade være at nævne, den her kundemasse, når du har sat den i gang, så har du en vækst herude, en eksponentiel vækst. Du kan ikke styre det. De er begyndt, de bliver påvirket dupligt. Du har ikke kontakt, der bliver bare flere og flere kunder. Og det samme, det sker der jo hernede i din organisation, som vi kan kalde en downline også, hvor der også er en vækst, som også går ud af din kontrol, når bare du har sat den i gang. En Dupli Business Associate kan bygge en global og ubegrænset indkomst ved at udnytte en af de mest unikke og innovative forretningsmodeller i verden. Og det er mennesker fra alle lande, der nu kan blive Business Associate. Og i 2010, der går Dupli worldwide, og de kommer på tv i stort set alle lande i hele verden. Og det er det, de gør for, at du har nemmere ved at bygge din forretning. Jeg vil lige vise jer et billede her. Det er Trevor Chapman og Linda Chapman, som startede i april 2009 i Dupli i Australien. Og det skal siges, at det var inden der var mulighed for at handle på Dupli i Australien. Nu kan de handle på auktionerne og har lige fået arrangeret deres shopping mall derude. Han startede i midten af maj, tjente $8.500, og som I ser dernede, så er det er jo en fornuftig aflønning, han har fået. September til oktober, den falder med 4.000, og det gør den, fordi nu er der mange af de andre, der tjener ufattelig mange penge i forretning. Det kommer vi lidt tilbage til. Og det vil sige, at han har tjent $320.000 for at bygge det her op i de 6,5 måneder. Han har selv personligt hjulpet 30 mennesker med at starte forretningen op, som så igen har genereret 2700 i deres downline. Prøv nu at gange det med 85 kunder per styk, og den vil han tjene penge på hver evig eneste dag, uanset om han sover, han er i byen eller han er på arbejde resten af sine dage, eller i hvert fald i rigtig mange år fremover. Det er jo en kæmpe forretning, han har stablet på benene, og så har han fået 320.000 for at gøre det. Det er en slags okay. Så nu kommer vi hen og kigger lidt på selve organisationen, og en teammember, det er man, når man har startet med de 125 euro, så købt en bronze, sølv eller guld. Når man har gjort det, og man har hjulpet 3 andre til at blive teammember, så er man blevet teamleader. En teamkoordinator er en BA, der personligt har tegnet 3 teamleader op, som igen har tegnet hver 3 op. Og en sales director, det er en BA, der personligt har tegnet 3 teamkoordinatorer op. En vicepræsident
er en BA, der har en sales director i 5 forskellige ben, og den behøver han ikke selv at have sponsoreret eller have hjulpet i gang. Og en senior vicepræsident er en BA, som har en vicepræsident i 5 forskellige ben. Det er jo et helt ufatteligt enkelt system, nemt at overskue, nemt at have med at gøre. Man starter, man sponsorerer 3 af dem, man er selv, så ryger man op som næste led teamleader, når man har hjulpet 3 andre, og man må gerne have 10 i sin bredde. Når man har hjulpet dem 3 minimum til at blive teamleader, så ryger man en tand op. Meget, meget nemt og meget, meget overskueligt og meget enkelt. Bonusplanen, ikke fordi vi skal gå meget i den, bare lidt. En teammember, han er kvalificeret til at tjene 5% på alt, hvad dem han har hjulpet i gang i forretningen, hvad de foretager sig. Teamleader 10%, teamkoordinator 15%, sales director 20%, vicepræsident 25% og senior vicepræsident 27%. Og så får man nogle procent for organisationen, det kommer vi tilbage til nu. Når nu, at der er en team, når der er en i organisationen, en teammember, som har skabt et eller andet, så bliver der uddelt 5% til den første upline teammember. De næste 5%, de går til den første upline teamleader eller højere. Første upline teamkoordinator får også 5%, 5% til første sales director, 5% til første vicepræsident og 2,5% til første senior vicepræsident. Meget, meget enkelt system. Nu tager vi lige et lille regnestykke. Vi har en teamkoordinator her, som har tegnet en ny teammember op, altså gået ud og hjulpet en anden med at bygge den samme fantastiske forretning. Personen køber 5.000 credits, og det er så den person herude, og han er den første teamleader, eller teammember, den første teamleader og den første teamkoordinator, så han får 3 gange 5%, altså 15% af 1875. Det er cirka 280 €. Hvis han så har kvalificeret sig til den her lederbonus, så får han ekstra 50%. Altså plus ekstra 50%, hvis du er kvalificeret til den kvartårlige lederbonus. Det vil sige, at han får en 140 € for, så har han fået tjent 420 € for at hjælpe en person med at bygge en fantastisk forretning. Og det giver så omregnet cirka 3100 kroner. Nu kigger vi lige på, hvad sker der nu, hvis den her teamkoordinator hjælper sin teammember med at hjælpe 3 andre mennesker med at bygge den her forretning. Jo, men så sker der jo det, når den her teammember involverer en anden teammember, så er han den første og får 5%. Den første teamleader, den første teamkoordinator, det er jo ham her. Så han får 2 gange 5%. Hvis de starter som guld, hvad man jo må formode, at det gør de fleste, da det er suverænt det mest attraktive, så får han 10% af 3 gange 1875, det er 560 €, og igen plus ekstra 50%, hvis han er kvalificeret til den her kvartårlige lederbonus 280, det er 840 € i alt, altså 6.260 kroner. Og det andet, det var godt 3100 kroner. Det betyder jo, at personen her, som er teamkoordinator, han har tjent mere ved at hjælpe sin nye teammember med at bygge sin forretning, end ved at involvere ham her. Og det er årsagen til, at der bliver udbetalt sådan nogle helt fantastiske lønninger i Dupli. Vi har set Trevor Chapman, hvordan han har tjent penge. Dupli, de sætter nogle rekorder, og i slutningen af 2010, der vil de første formentlig tjene $1 million om måneden på sine kunder, på sin organisation, på alle de ting, vi tjener penge på. Det er ganske unikt.